Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands bland selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Glenn Redsholm, vi taber i dag desværre 4-2 til AGF. Hvordan så du kampen? Jamen altså, jeg står selvfølgelig her med utrolig mange følelser og mange frustrationer, fordi at den måde, vi præsenterer os selv på og hinanden på, og logoet på, den måde, vi viser vores fans, der er kommet her til i dag, respekt på, jamen det er under lavpunktet. Det er virkelig en forfærdelig præstation, vi leverer i første halvleg. Den måde, vi kampen igennem stort set forsvar på, er langt, langt under, hvad man kan forvente af hinanden. At vi så lavet nogle små justeringer i pausen, der gør, at vi kan komme herfra med skind på næsen efter en fornuftig anden halvleg. Det er bare ikke nok til at sløre første halvleg, som virkelig var ringe. Men i anden halvleg, der får vi skabt to mål og også nogle flere chancer. Rent offensivt, er der så nogle takter, vi kan tage med videre? Jamen, AGF er jo et stærkt hold defensivt, og at vi scorer to mål er jo ganske fint, men det nytter ikke noget, når man på den måde, som vi gør i dag, holder åben hus, og AGF skal nærmest bare være i vores felt, så har de en chance, og det er simpelthen for dårligt eller for ringe. Og det er noget, vi hurtigst muligt skal have styr på. Det er jo svært at forestille sig, at vi hele ugen op til den her kamp kun har trænet forsvarsspil. Så står man næsten med et smil på læben, fordi det tror man ikke er på er muligt. Man må næsten tro, at vi har glemt forsvarsspillet i optakten til den her kamp, og så kun fokuseret på at øve i ballettrin, fordi det var det, vi reelt set leverede i første halvleg. Nu venter der så en kamppause på 2 uger, inden Lyngby venter hjemme på Sydbank Park. Hvad skal vi bruge de 2 uger til? Jamen, der er rigeligt at tage fat på, kan man sige. Så det handler om at lave den rigtige analyse, og så slå ned på de rigtige ting. Fordi sådan som vi præsenterer selv lige nu i Superligaen, så er der nok at tage fat i. Så der holdet skal rejse, og holdet skal vise, at de vil hinanden, og så skal vi i fællesskab få arbejdet os ud af det her. Det er vi velkendt for, og vi ved, hvad opgaven går ud på i Sønderjysk. Vi står sammen. Vi har før prøvet modgang, og den ved vi godt, hvordan vi skal komme ud af. Det er bare pokker særligt, at vi bringer os selv i sådan en situation i dag, fordi det er unødvendigt, men det er den mentalitet, som vi i fællesskab skal sørge for at få ændret, hvis vi skal drømme en gang i fremtiden, når vi er kommet på den anden side af den her forfærdelige præstation.